står og lige ved at skal åbne den her fine udstilling og holde fanisering sammen med 4. klasserne fra Hoderskolen. De har nemlig hjulpet os med at lave en masse ting, som vi skal bruge i vores børnekulturhus. De tænker simpelthen kreativt, de tænker ud af boksen. Og det giver jo altså nogle fantastiske eksempler på, hvad børnene forestiller sig, at vores nye børnekulturhus skal bruges til. Jeg fik bare en idé, at jeg skulle bygge en raket. Vi sad jo ved siden af, så tænkte vi, det kan vi godt bruge. Så over på vores tegninger her, der er der en laserraket. Den her, det er sådan en, vi har sat ind, som ligner Tintin. Så sådan kommer den ikke til at se ud, fordi så siger Tintin, at vi har stjålet hans raket. Så vi kommer til at kigge på din raket og andre raketter. Vi har også kigget på nogle raketter her, vi selv har lavet nogle tegninger af. Det er vores, det har været sådan vores gennemgående arbejdsmodel. Og hvor man kan se her hovedindgangen på den måde, at man simpelthen kan flytte rundt på tingene og sige, godt, hvad hvis læseraketten stod her? Altså, ja, netop kigget på noget, de forskellige møbler, skåret dem til og alt muligt. Så alle har fået lov til at være med i processen. Det var dejligt bare at være sammen med vennerne og se alle de ting, folk har bygget. Jeg har lavet sådan en discohule, hvor der hænger sådan nogle discolys på væggen, hvor der er en masse LED-lys oppe i toppen og rundt om kanten her. Altså det her med at lave det her børnekulturhus i Hårlev, det er genialt. Det bliver helt særligt i Stevns Kommune, og Hårlev kan være stolte af, at børnekulturhuset det bliver her, det kommer til at ligge.